Velkommen til Uldlydstudiet på Uldum Højskole. Musikhuset er bygget i 1997, og siden da har vi indspillet over 550 CD'er. Nogle er selvfølgelig med højskolens egne kor og orkestre, men der kommer også en del udefra: jazzorkestre, bluesbands, visesangere med flere. Du kan i dag få en indspilning i Musikhuset mod at optræde på Uldum Gademusikfestival. Vi har ikke verdens dyreste udstyr, men stor erfaring med både liveoptagelser og studieindspilninger. Hvis du vil vide mere, kan du også besøge Uldum Højskoles hjemmeside på www.uldum-højskole.dk.